Advarsel. Jeg vil gøre opmærksom på, at i denne video, hvor ordet fuck som andre bandeord bliver brugt fucking meget. Og selv dem, der ser med, have en fucking god dag. Rul den fucking video. Fuck er Minecraft? En film? En dans? Eller en fucking fugleart? Nej. Det er det fucking ikke. Nu skal jeg fucking fortælle jer, hvad Minecraft fucking er. Minecraft er fucking firkantet. Og hvad fuck er det her? Et fucking tempel i en fucking ørken. Fucking vand. Er det sød? Nej, vent. Det er fucking sne. Fucking jord. På en fucking træstup. Og hvad fuck er det her, tænker I? En fucking kylling. Fucking templer. Med fucking TNT. En fucking solnedgang. Det er fucking smukt. Og med en fucking sol, er der selvfølgelig også en fucking måne. To får, en gris. Fy for den fucking lede. Men er Minecraft nu også bare et fucking spil? Ja, for fuck's sake. Minecraft er kun et fucking spil. Så fucking fat det, mand. Da-dum-dum-dum-da. Hvad fuck er Minecraft?